I Danmark kan det blive et rigtig stort problem, at vi har så mange ældre i forhold til unge. Som vi kan se på skalaen, er de fleste ældre 40-50-årige. Men om blot 20 år eller 10, der vil der være alt for mange ældre til, at vi unge kan sørge for dem. Vi skal tage ud for at finde ud af, hvad folk mener om, at der kommer flere og flere ældre og færre unge, og eventuelle løsningsforslag. Det er en negativ ting, hvis de bruger så mange ressourcer på de ældre og penge og sådan nogle ting, fordi jeg synes, at de unge har brug for bedre uddannelse og forskellige ting, så jeg synes, at det der kommer rigtig meget fokus, og hvis de bruger så mange ressourcer på de ældre, er selvfølgelig en lidt negativ ting. Så på den måde mener jeg, at det måske er lidt en negativ udvikling, der er i forhold til det. Det, der kan blive et problem, det er jo ikke noget problem nu, men det, der kan blive et problem, tror jeg, det er netop det der med, at unge mennesker selvfølgelig gerne vil uddanne sig og sådan nogle ting, og derfor så var det længere tid, før de får børn. Nogle vælger måske børn fra, og nogle de får dem senere, fordi de skal have deres uddannelse og frontjob, og det er jo det, alle gerne vil. Er de unge for længe om det? For længe uddannelse? Venter på karriere. Jeg har en lang uddannelse, tænker på karrieren for. Ja, nu er jeg jo snart på vej mod de ældre, og det er selvfølgelig bekymrende, at der er så mange ældre i forhold til unge, for der er ikke nogen til at betale de unges uddannelse. Så det er meget bekymrende. Det er ikke så godt, fordi der kommer begrænset arbejdskraft. Ja, de unge de får jo en ungdomsuddannelse i Danmark, og så rejser de ud af landet for at arbejde. Så vi mister også den arbejdskraft, når vi giver dem uddannelsen, og så de rejser bare væk for at tjene flere penge og ikke betale for meget skat i deres virksomhed. Altså, det er et stort problem, men det er jo også et naturligt problem, fordi det er jo godt, at folk er ældre. Det er jo godt, at levestandarden ligesom går i top, ikke? Men det giver selvfølgelig nogle krav til velfærdsstaten, at den ligesom skal løfte endnu mere, den kommende generation skal løfte endnu mere. Og det kan godt blive et problem med den velfærdsmodel, som vi har i dag. Og det er derfor, der måske skal ændres lidt i den velfærdsmodel, til vi kan klare velfærdsstatens udfordringer i det kommende årtier. Kan man få længe uddannelse? Det er længere SU og sådan noget. Det er svært. Men vi håber, der kommer nogle flere børn. Jeg mener, man bliver nødt til at sætte pensionsalderen op i det, at forventninger om, at man kun skal være på arbejdsmarkedet 40 år, fra man er 25 til 65, det går simpelthen ikke, hvis de ældre bliver ældre og ældre. Fordi så at sidde fra de 65 til de 85 og bruge samfundets penge og fise varm luft af, bruge 20 år på at sidde og se det her Charlie i en sofa, det kan ikke lade sig gøre. Så at sætte pensionsalderen op vil gøre, at det bidrager mere til samfundet. Ud fra vores undersøgelse kan vi nu konkludere, at der er et langt større antal ældre, end der er unge. Og et af løsningsforslagene kan være, at vi sænker pensionsalderen, og at vi gør vores uddannelse mere attraktiv.